Hvordan var det for dig at blive far for første gang? Det var jo en livsændring. Man gik og forberedte sig på en masse ting. Nu er det længe siden, skal sige, så jeg kan ikke lige præcis huske alle detaljerne, vel? Men jeg kan da huske, at man gik og forberedte sig og vide, hvordan det var. Men man havde stadigvæk sit gamle liv, som jo egentlig fyldte mest. Jeg studerede på det tidspunkt, der var ved at skrive min hovedopgave. Så jeg brugte meget tid på mit studie, og vi var lige flyttet til Roskilde. Jeg havde boet der et stykke tid. Og Sofie gik på barsel en måned før, så hun var kun en måned derhjemme, og det var ukompliceret. Det var sådan meget, lad os se, hvornår der sker noget, og vi fik indrettet lokalet, eller hendes puslerum, og så var det bare, ja, så skete det, og så ændrede ens liv sig. Så fik det lige pludselig, så lavede det sådan en flip down, så ændrede alt, var lige pludselig, alt andet end Lærke var ligegyldigt. Hun blev det vigtigste, og det var fra sekund 1. Man kan sige, at dengang, der fik jeg ikke lov til at blive der. Så da hun fødte om natten, det var en 10 timer lang fødsel, ikke? Men det er ikke fordi, det var sådan super vanskeligt. Men da det hele ligesom var, og hun var kommet, og vi havde lige fået lov til at lige se hende lidt, og være sammen med hende, og blev fejret med flagstang og hele balladen, jamen så blev jeg egentlig sendt hjem. Og det var nok en af de mærkeligste nætter, jeg har haft. Altså helt alene? Helt alene, så lå Sofie op på sygehuset med ikke engang sammen med Lærke. Det var normalt. Det var sådan, man gjorde det. I gamle dage, ja. At så, Lærke blev taget fra Sofie, så Sofie skulle også bare ligge alene og sove med den. Og Lærke lå sammen med de andre små babyer i et andet rum. Og jeg lå derhjemme. Jeg kan huske, at jeg kom hjem. Og sengen, den så jo ud, som den gjorde om morgenen, da det var, vi var taget afsted med, nu skal det være, og kaos. Og det hele var sådan lidt, der manglede virkelig ligesom en del af mig, som ikke var der. Og der skulle jeg bare være derhjemme. Jeg kan ikke huske, om jeg sov specielt godt den nat. Jeg har nok sovet lidt selvfølgelig. Og jeg måtte ikke komme derop før klokken et eller andet bestemt tidspunkt, hvor der var besøgstid. Så det var ikke noget med, at faren han bare var der. Wow. Så det var sådan lidt... jeg fik ikke lov til rigtig at være far, før hun egentlig kom med hjem. Hvor det var, at vi lige pludselig... Jeg kan ikke huske, vi blev hentet af nogen af vores familie, tror jeg faktisk. Okay. Noget af min familie, som kørte os hjem. Og da de så sagde, lukkede døren, og vi var helt alene, os to for første gang sammen med Lærke, der tror jeg, det rigtig gik op for os, at nu er det altså også hende her. Ja. Og det moment kan jeg... Det var det, da det startede? Det var der, det startede sådan rigtigt. En ting er, at hun kom ud, og hun var lille, og der var en masse andre mennesker, og det handler også rigtig meget om Sofie, og for hende, hvordan har du det, skat? Men da vi sad der helt alene, med lille Lærke, som bare sad der og kiggede på os i sofaen hjemme i Roskilde. Der gik det op for os. Der startede, og så har det jo været sådan lige siden. Og det er det vigtigste. Ja, altså det kan jeg godt forestille mig. Altså det var det samme med mig og Luna, da vi kom hjem. Altså da vi satte hende med autostolen på bord på vores lejlighed, så var det samme. Okay. Det moment. Så kramte vi hinanden, så vi en kram til hinanden, og så startede. Og så startede at være forældre derhjemme. Ja, det var vildt. Ja, det er et vildt øjeblik, og det kan man huske for øvrigt. Ja.